Og den her film, den skal handle om, eller den kommer til at handle om, at jeg har givet mig selv en udfordring. Og den udfordring, den går ud på, at jeg skal gå cirka 100 km. Det er langt. Det er rigtig langt. Hvorfor jeg har givet mig selv den udfordring, og hvorfor jeg vil lave en film om det, det kan jeg ikke svare på. Jeg ved ikke hvorfor. Måske kan jeg svare på det, mens jeg går turen. For turen er ikke startet endnu. Turen, den skal gerne starte klokken... Altså, jeg skal op klokken 5 i morgen tidlig, og så skal jeg med toget til Vejle. Og så skal jeg finde ud til noget, der hedder Trædballe, ud til Vejle Ådal. Og så skal jeg gå fra Vejle Ådal og hele vejen ned til Tjæreborg. Det vil sige fra Østjylland til Vestjylland skal jeg gå. Og der er cirka, jeg vil tro, der er cirka 100 km derfra, fra Trædballe til Tjæreborg. Så det bliver en lang vej. Men der er så lige sket noget, som ikke skulle være sket. Indtil videre så er det ikke sikkert, at jeg kommer afsted i morgen. På det tidspunkt, jeg gerne vil afsted på. Fordi jeg har lige været på arbejde. Og da jeg havde fri kl. 10, der kom der et stort skybrud. Og det skybrud, det startede, da jeg fik fri til, og stoppede lige, da jeg stod af cyklen og var kommet hjem. Så jeg cyklede 7 km i et stort skybrud. Og det har så resulteret i, at mine dyre vandrestøvler, jeg lige har købt til den her gåtur, de er drivvåde. Og min jakke, som jeg lige har fået af min far, som en rigtig god udendørs jakke, den er også drivvåd. Og om det kan nå at tørre til i morgen, til klokken 5 i morgen tidligt, det ved jeg sgu ikke, for jeg har ikke nogen tørretumler, og ja, det er jo ikke fordi, det er specielt varmt. Jeg ved sgu ikke lige, hvad jeg gør. Lige nu i hvert fald, men jeg håber snart, at jeg håber, der skal ske et eller andet. Men lige inden jeg slukker, så har min kone lige ringet. Så hende var faktisk lige ringe til, mens filmen den kører. Jeg ved ikke hvorfor. Eller, der er ikke særlig meget, jeg ved lige nu. Men nu prøver jeg lige at ringe til hende og høre, hvad hun vil. Fordi hun har selvfølgelig også støttet mig i den her gåtur, så hun betyder meget på den her gåtur. På den her udfordring. Så lad os høre. Hun tager den sgu ikke. Telefonen svarer. Nå. Ja. Men min kone og min søn, de kommer jo hjem lige om lidt. Så dem vil jeg vente på. Og dele den lidt irriterende nyhed, at jeg er drivvåd. Min vandresko er drivvåd, og min jakke er drivvåd. Men jeg har pakket tasken. Alt er klappet og klart, men det er sgu ikke særlig fedt, når mine sko lige er våde. Jeg har et andet regnsæt. Jeg har 2 par regnbukser og en god regnjakke forhåbentlig. Men det er så spørgsmålet, om der kommer skybrud igen, fordi i morgen, det skulle heller ikke se særlig godt ud. Og lørdag skulle heller ikke se særlig godt ud. Så jeg ved sgu ikke lige, men jeg skal fandme. Jeg skal igennem den her udfordring. Der er et eller andet, der siger mig, at den her, jeg skal igennem. Jeg skal igennem de her 100 km, om så jeg skal blive syg. Igen, jeg har ikke nogen forklaring på, hvorfor jeg har givet mig selv den her udfordring, men altså, nu har jeg givet mig den, og nu synes jeg, jeg skal gennemføre. Nu synes jeg, at jeg skal igennem. Så, indtil videre. Men jeg vender tilbage, måske, ja, det ved jeg ikke, i morgen tidlig, måske hvis jeg kommer op, hvis jeg beslutter mig for at gå, eller hvis jeg beslutter mig for at udskyde gåturen. Det ville være ærgerligt, hvis jeg ikke skulle ud og gå. Men ja, jeg vil vende tilbage så snart, at der sker nogle nyheder i sagen. Men som sagt, så handler filmen om mig og min gåtur, mig og mine 100 km. Ja, det må være det. Nu slukker jeg i hvert fald. Og hvad sker der nu? Så kom jeg sgu afsted alligevel. Jeg går lige nu i Vejle. Er blevet sat af
ved Trædeballe. Jeg tog bussen fra Vejle. Klokken 11 eller sådan noget. Fordi at det jeg snakkede om i går, det var, at jeg ville egentlig have taget afsted klokken 5 i morges, hvis alt gik som det skulle. Men altså, jeg tænkte, at nu sover jeg lidt. Nu får jeg en rigtig god lur, og så beslutter jeg mig for, hvad jeg vil i morgen. Og jeg har så besluttet mig for, at jeg tager sgu afsted. Jeg tog toget fra Horsens kl. 10:30 og ankom i Vejle kl. 11:15 og tog bussen derefter ud til Trædeballe, hvor jeg så går nu. Jeg kan se, at jeg er stadigvæk ved noget trafik, noget. Det er jo i hvert fald det, jeg skulle væk fra. Men altså, jeg kan se på det hele. Når jeg kommer væk fra vejen, så kommer jeg faktisk direkte ned i Vejle Ådal. Kan jeg se på det hele, kan jeg se på naturen. Så mine støvler blev nogenlunde tørre. Jeg satte dem på radiatoren i går. Og min jakke, den jakke jeg havde på i går, som også blev gennemblødt, det skybrud der, den kunne jeg så ikke tage med, det var stadig våd. Så jeg har et regnsæt med, som jeg har på nu, som jeg nok skal have på resten af turen, fordi at vejret, det ser ikke sommeragtigt ud, det så meget kan jeg sige. Men jo, lige nu går jeg som sagt i Trædeballe og ankommer snart det sted på mit kort, hvor jeg skal starte, tror jeg nok i hvert fald. Jeg har aldrig været en mester i at tyde kort, men altså, jeg må se, hvordan det går. Der kommer et eller andet skilt dernede. Det må jeg heller lige kigge på. Men ja, jamen jeg vender tilbage så snart der sker noget nyt. Så snart jeg har gået et godt stykke tid. Godt. Første stop på turen. Og indtil videre er vejret faktisk rigtig, rigtig godt. Jeg har faret vild. Ja, ikke nu. Jeg har fundet den rigtige vej nu, men jeg har faret vild her for lidt siden, og der gik jeg nok en 3-4 kilometer forkert. Det er ikke en god start, men det kunne være værre. Det kunne være meget værre. Nu skal jeg lige have noget af energibar. Og så så hviler jeg lige fødderne lidt, og så går jeg videre mod Ruge, hedder det. Ja. Men som sagt, vejret det er overraskende godt lige nu. Eftersom at vi skulle få der skulle komme en frygtelig masse byer på et eller andet tidspunkt. Der skal komme nogle byer i morgen, men der skal også komme en del byer i dag. Der har været nogle ganske få byer i dag, men ikke noget særligt. Men jeg har taget regntøj i dag i hvert fald, så det er gode tegn. Og nu spiser jeg lige lidt. Og så går jeg videre mod, mod Vingsted. Nu tager jeg til Vingsted. Det bliver spændende. Må se, hvor lang tid det her det gode vejr det holder. Det skal nok holde. Jeg håber virkelig meget.